Velkommen til TVM. Her er det Lolland Falsters TV, der er på banen. Skal vi først besøge Fejø, hvor der for nylig har været Fejøs Festival. Det var en festival for klassisk musik og jazz, og vi skal høre lidt musik og tale med arrangøren af det hele. Jeg vil sige, at arbejdet er faktisk startet næsten før festivalen i 2018 sluttede. Dyre biler, studerier, 1 million til mine piger, den der satspulje var temmelig lukrativ. Og derefter skal vi præsentere endnu en skuespiller fra Nykøbing Falster-revyen. Og denne gang er det Troels Malling Tårup, som vi besøger i hans sommerhushave. Er det første gang, du er med i så stor en revy som Nykøbing Falster-revyen? Ja, det er det. Jeg har mest lavet sådan nogle krogrevyer i Græsted. Ja. Og en enkelt gang i Ganløse. Græsted har lavet 6 gange. Og vi slutter vores udsendelse af med første del af et foredrag om Femern-udgravningerne. Vi skal høre museumsinspektør Bjørn Måge fortælle om de fund, man har gjort i forbindelse med udgravningerne ved Rødbyhavn. Og når vi gravede dem, så kunne vi jo ikke være nede i hullet og grave, fordi det var lidt for farligt, for maskinføreren kunne ikke se os. Rigtig god fornøjelse. Fra den 8. til den 12. juli fandt Fejøs Festival 2019 sted. Det var en festival for kammermusik og jazz. TVM tog en tur til Fejø for at deltage i festivalen. Som noget nyt samarbejder Fejøs Festival i år med Helsinki Chamber Music Festival, og flere musikere optræder på begge festivaler. Vi talte med formanden for festivalen. Nina, du er jo den lokale koordinator på det her. Kunne du fortælle, hvad arbejdet det indebærer? Jeg vil sige, at arbejdet er faktisk startet næsten før festivalen i 2018 sluttede. For man får gode idéer, og så kører man derfra og bliver inspireret af mange gode mennesker. Ja. Og jeg har jo et utroligt fint samarbejde med vores festivalchef, Carl Oskar Østerlind. Og ja, vi har kendt hinanden, siden han faktisk var 5-6 år. Og jeg stod for nogle år siden og manglede en festivalchef over på Fejø. Og så sagde Carl Oskar ja, og det er jeg utrolig lykkelig for. Han har bragt utrolig mange spændende musikere her til Fejø. Jeg laver ansøgninger til fonde. Det er jo grundlaget faktisk for, at vi kan afholde festivalen, at vi får mange penge. Vi har en speciel fond på Fejø, der hedder Fejøfonden, som er dannet af nogle gamle købmænd, som så afdøde og donerede deres penge hertil. Og det er en guds gave til Fejø. Det gør, at vi ligesom har et grundlag, så vi tør at gå videre. Vi har jo sådan et budget på en 400-500.000. Og det er sådan, at færgeselskabet giver gratis sejlads til musikerne og Danmarks Radio, P2. Og masse mennesker herovre giver logi til vores mere end 30 musikere og deres familie. Og så er der en masse ildsjæle, som ordner køkkenet og dækker bord og stille stole op, og så er vi jo så heldige, at vi har mange spændende steder på Fejø. Vi har vores skole, som er Fejø Børne- og Kulturhus. Så har vi vores pragtfulde kirke, som siges at have en fantastisk akustik. Og så har vi skibsværftet nede i Dybvig og det gule pakhus. Og så har vi Kernegården, som er et sejleri herovre. Og det giver jo spændende ting, at det foregår så mange steder. Og kan være her på skolen 150 mennesker, og nede i kirken 190. Og forleden dag var vi omkring 170 nede i kirken, så vi var meget tilfredse. Hvis du skulle sætte et tal på, hvor mange frivillige, der hjælper til her, hvad ville det så cirka være? Sikkert spørgsmål. 100 mennesker, og det er ikke overdrevet. 100 mennesker, ja. Alle sammen fra Fejø? Nej, ikke fra Fejø. Det er jo også venner og bekendte, som kommer udefra, og det er absolut også sommerhusgæsterne. Så det er venner og bekendte, og dem fra Fejø og sommerhusgæster, ja, og vores købmand, og ja, alle mulige.
Hvis du skulle gøre status her lørdag eftermiddag, hvordan er det så gået indtil nu? Ja, det er en helt drøm. Det er simpelthen gået så godt, og vi ved, at publikum siger det, at de kan mærke, at musikerne har det godt sammen, og det er et rigtig stort plus. Så det er gået så godt, som vi overhovedet kan forlange. Ja. I aften skal der ske noget særligt. Kunne du fortælle lidt om det? Ja. Det er sådan, at Carl Oscar Østerlinds kone er englænder, og min mand John, han er nu dansker, men vi sad nede i Nyhavn, da pæreskuderne var der, og der var det sådan, at Elene, som hun hedder, og John, de fik den idé, at vi skulle prøve at få det, ligesom de har over i Royal Albert Hall. Vi har så vores gymnastiksal, og hvad hedder det så? Nearly Last Prom, tror jeg. Victor, hvordan har det været at være musiker på den her festival? Det har været en helt fantastisk oplevelse. Vi er jo mange musikere, som er mødtes her på Fejø, på dejlige, fantastiske Fejø, for at spille sammen. Og vi kommer alle mulige steder fra. Og det er fantastisk, at vi kan, at vi har mulighed for at spille sammen, på trods af forskellige baggrunde, forskellige kulturelle baggrunde. Hvad er din baggrund? Min baggrund er, at jeg kom til København som 22-årig for 22 år siden, fordi jeg skal studere på Musikkonservatoriet, og jeg er klarinettist. Og jeg kender Carl Oscar, som jo er leder af festivalen, den kunstneriske leder. Og så er jeg blevet inviteret hernede for anden gang. Og det har været en fantastisk oplevelse igen, ligesom sidste år. Ja, når nu Carl Oscar inviterer han så dem, du plejer at spille sammen med? Eller hvordan hænger det sammen? Carl inviterer mange af dem, han har mødt på sine rejser og sine udlandsstudier i USA for eksempel. Så der er rigtig mange, som jeg ikke kender i forvejen, som han har inviteret, og så bliver vi sat sammen i nogle forskellige grupper, hvor vi spiller sammen. Og det er virkelig sjovt. Ja, det kan jeg se, og jeg kan se, når I er færdige med numrene, at når det lykkes rigtig godt, så man kan simpelthen se det på jeres ansigter. Men hvordan får I øvet? Jeg kan se, I tager også noderne frem. I er meget nodekendere, alt sammen. Ja, alt sammen bliver spillet efter noder, for der er så meget repertoire, så der er ikke noget, man kender udenad. Og så bliver det jo besluttet i løbet af foråret, hvor Carl Oscar har nogle idéer om, hvad vi kunne spille. Og så må vi selv også byde ind. Og det gør jo, at så ved man faktisk et par uger før festivalen starter, cirka, hvad skal vi spille? Og så kan man gå i gang med at finde det på nettet og købe noget hjem og øve sig hjemmefra. Altså, man øver sig hjemmefra, man spiller ikke sådan lige fra bladet. Man bliver nødt til at øve sig hjemmefra. Det er nogle svære ting, vi har spillet, og nogle sjovere ting. Så der skal man være godt forberedt, så når man møder sine kolleger og venner, at man kender sin egen stemme, og så kan man gå i gang med at arbejde og spille sammen og finde hinanden i musikken. Finder vi dig her til næste år også? Det kan godt være. Det er op til Carl Oscar. Det er jo ikke mig, der afgør. Men hvis det står til mig, så rigtig gerne.
Til efteråret viser vi mere fra Fejøs Festival for Kammermusik og Jazz. Så er vi igen klar til at præsentere en skuespiller fra Nykøbing Falster-revyen. Det passer simpelthen ikke. Velkommen til seerne. Du ser TVM, og vi har endnu en gang fået lov til at besøge en af revyskuespillerne fra Nykøbing Falster-revyen. Og denne gang er det Troels Malling Tårup. Ja. Og tak fordi vi må komme og besøge dig i din sommerhushave her på Marielyst. Ja. Vi skal jo snakke lidt om dig og det at være skuespiller og spille med i Nykøbing Falster-revyen. Ja. Er det første gang, du er med i så stor en revy som Nykøbing Falster-revyen? Ja, det er det. Jeg har mest lavet sådan nogle krogrevyer i Græsted. Ja. Og en enkelt gang i Ganløse. Græsted har lavet 6 gange. Ganløse 1. Men ellers... Så har jeg lavet Aarhus Studenterrevy også. Det, men, det var det... helt tilbage der, da du startede, vel? Ja, det har været i 95 eller 96. Ja. Og sådan noget, ja. Og det kommer vi meget mere ind på undervejs, ikke? Fordi du er jo kendt også både fra tv og fra film, og, ja, ja. Og ikke mindst som Bilkamanden, ja. Hvor der måske er så mange, der kender dig efterhånden. Men, men inden vi gør det, så lad os lige få sat lidt mere ansigt på dig med et klip op fra revyen i år i Nykøbing Falster. Nå, Mikkel, så bliver du færdig med politiskolen, hva'? Så er det slut med at læse bøger, og slut med at øve skyldtræning på papfigurer. Nu er du ude i virkelighedens verden, min dreng. Og det er din og mit ansvar at beskytte borgerne mod al den der hårdkogte kriminalitet, der lurer bag hver eneste gadehjørn. Falster, det er jo for helvede Danmarks vilde vesten, jo. Skal du have en skubsak til? Det er ellers tak, Kalle. Jeg har allerede fået 6 styks. Jeg kan ikke spise flere skubsak. Hvilken gang vi har vores helt egen mobil på politistation her. Det kræver ansvar, min. Jeg har spørget 2 ældre mænd på en lille pony i modsat føreretning på vej mod gæster. Jeg gentager. Mod gæster. Kalle, skal det rykke? Nej, ved du hvad? Hvis de rider for hurtigt, så bliver de snuppet af fotovognen. Eller mere kraft? Ellers tak, Kalle. Jeg har allerede fået 7 kopper. Jeg kan ikke drikke mere kaffe. Nej, men der er også kaffepause kl. 11 igen, jo. Hej. Jeg skulle besøge min kæreste, Ronny. Ja. Han sidder inde for røveri. Det er lige ind ad døren, så er det celle 3. Ja, tak. Nå, hvad får I ellers tiden til at gå med her på Falster? Ja, hvad siger det ud til? Altså, vi servicerer borgerne jo. Jamen, sidder jo bare. Ja, sidder og venter, hvor der kommer nogle borgere, der skal serviceres. Måske bare det lidt mange penge at bruge på noget, der mest af alt ligner et reklamestunt. Vent. Lige et øjeblik. Hallo, du der! Ved du hvad, du ligner en, som godt kunne bruge en ballon. Ja. Ved du hvad, hvis du har brug for vores hjælp, så er det bare at kontakte os her. Ja, tak for det. Det er telefonnummer, det står på ballonen. Ja, det er en fortsat god dag. Det er lige over. Reklamestunt, siger du. Nej. Borgerne er trygge her. Dag, jeg vil gerne have min lille hund efterlyst. Ja, det er, så går du bare ind. Det er sluse 4. Tak for det. Husk at trække et nummer. Ja, det skal... Nej, for helvede, det var forkert. Sluse 4, det er motorkontoret. Du skal op på første sal. Okay, tak. Husk at trække et nummer alligevel. Jo, det skal du. Ej, der er dælerne med højt op der, når man har sat røv så tidligt, som jeg har. Jamen et lille klip, hvor du spiller sammen med Henrik Kofod, ja. Som politimand med den lokale politistation, som der er rykket ud. Ja, den mobile politistation. Mobile, ja. Men vi skal jo høre mere om revyen senere og også se nogle flere klip, men lad os gå lidt tilbage til din barndom. Ja. Hvor er du vokset op henne? Jamen, jeg voksede op i Vestbjerg, som ligger 10-12 km nord for Nørresundby. Ja. Op nord for Limfjorden, op i Nordjylland, ja. Så jeg kom helt i den anden ende af landet. Er der så stor forskel på at komme herned, eller hvordan? Nej, altså der er jo lidt med dialekten, altså. Ja. Men ellers så er der jo ikke den store forskel på Nordjylland og Falster egentlig. Der er meget feriestemning, ikke? I Nordjylland der er der Blokhus og Skagen og Løkken og Lønstrup og Sæby. Og her der er der altså Marielyst. Nede ved Gæsser og Gedesby og hvad det der sidder. Altså det er sådan lidt to sider af samme sag, synes jeg. Ja. Ja, det er en... Men du voksede op deroppe nord for
Nørre Sundby. Ja. Det med at være skuespiller, er det noget, du har fra din familie, fra dine forældre? Nej, det har jeg ikke. Så det var ikke sådan, at du lavede teater som barn? Overhovedet. Nej, men jeg er måske blevet sådan... Jeg er sådan blevet stimuleret til at... Og jeg ved ikke, om man kan kalde det kreativ, men altså altid... Det er bare kommet sådan at lave sjov og klæde sig ud og... Det har ikke fyldt så meget i vores familie egentlig. Altså, vi var gået i teater, jeg kom i teater som barn. Og sådan, men det var heller aldrig sådan et... Altså, jeg tror først, det gik op for mig meget, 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 meget sent, at det var sådan en uddannelse, man kunne tage. Altså, ja. Jeg vidste meget, meget lidt om det. Ja, for efter skolen, så begyndte du jo at læse på universitetet. Ja, ja. Jeg læste teologi i 3 år. Ja, og det var en helt anden retning. Ja, jo, men det er jo bare, man, altså, ja, jo, det kan man godt sige, men det udspringer en interesse, som jeg stadigvæk har for filosofi og sprog og religion og i det hele taget, hvad menneskene går og for. Altså man kan sige, det der er ved teologi, det er, hvordan forholder mennesket sig til den måde, de er sat, altså, at de er sat her på jorden, ikke? Og det gør man egentlig også sådan lidt i skuespil, der tænker man også på, hvad er det egentlig for folk, hvad er det folk går og tænker på? Hvad laver de? Hvordan har de det? Og hvad vil de? Så på den måde så er det ikke sådan, det er ikke sådan så fjern, synes jeg egentlig. Men under din studie, der var det jo så, at du fik øjnene op for, at man kunne være skuespiller. Ja, så kom jeg med i Studenterrevyen i Aarhus. Ja. Og det var virkelig sjovt, og jeg kom bagud med pensum, og så var der ligesom ikke nogen vej tilbage. Og så var det i Aarhus, du startede på teaterskole? Nej, jeg startede på Statens Teaterskole i København. Det var i København? Du valgte simpelthen at flytte fra Nordjylland, eller hvad? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, fordi man kan ikke bare sådan vælge. Altså, hvis man søger, ja. Jo, det kan man godt. Men jeg søgte alle 3 skoler, så var chancen ligesom større for at komme ind. Ja. Så jeg søgte både i Odense, Aarhus og København, kom så ind i København. Og det var det første forsøg, du kom ind? Nej, det var faktisk andet forsøg. Jeg havde forsøgt, før jeg begyndte at læse, faktisk. Så der havde ligget sådan en spire. Men det var ligesom, da det der studenterrevy, det var ligesom, der var, synes jeg ikke, der var nogen vej tilbage, der havde jeg ryggen mod muren. Så måtte jeg vælge. Var der nogle store skuespillere, du sådan har som forbilleder, du ser op til, som måske også var med til at gøre, at du gerne vil gå den vej? Nej, altså... Altså, jeg har altid været begejstret sådan for... Altså, jeg har altid været glad for sådan... selvfølgelig for Matador og sådan noget, ikke? Og altid haft en interesse i... Altså danske skuespillere, ja. Men sådan en decideret forbillede, det har jeg aldrig haft. Men jeg synes jo altid, at man kan, det er meget inspirerende at se for eksempel Matador, eller også da jeg var barn, når jeg var i teateret. Jeg kan huske ting meget tydeligt, at fra da jeg var barn, jeg var i teateret. Men det forløb fint med uddannelsen på Statens Skuespillerskole? Ja, Statens Teaterskole, ja. Som det hed dengang, nu hedder det Den Danske Scenekunstskole, tror jeg. Ja. Ja, det gik rigtig fint. Det var fint. Det var sjovt. Men det var jo sådan... Altså, det er jo ikke en skole, der sådan... Det er jo ikke sådan en skole, der sådan... Hvor man lærer at lave revy, for eksempel. Det gør man ikke. Man tager det altså temmelig alvorligt. Der er meget få ting, der sådan er sjove. Altså, ikke sjove. Det er jo sjovt at lave alt det der er i det der. Men det er jo meget få... Altså, jeg ved ikke, om vi overhovedet beskæftiger sig med revy og sjove ting på teaterskolen i dag. Men det gjorde vi ikke særlig meget. Det var kun et enkelt faseforløb på 3 uger eller sådan noget, tror jeg. Det var det. Og faktisk, det var dybt af det. Ja, fordi du er jo efterhånden blevet mere kendt for de her lidt sjove roller, ja, ja. Både på tv og i revysammenhæng. Ja. Allerede dengang, var det noget, som du tænkte, det var den vej, du ville gå, eller var det mere sådan en karakterrolle? Nej, det har jeg aldrig haft. Jeg har egentlig aldrig haft en karriereplan overhovedet. Men jeg synes altid, altså jeg kan huske, at jeg havde Claus Bundam som klasselærer, og han sagde, at fordi jeg sagde sådan lidt, men jeg synes ikke rigtigt, man kunne også godt lave noget sjovt en gang imellem, så sagde han, jamen det har du til indkøbspris, det behøver du ikke at lære her på skolen jo. Og det var jeg meget glad for, han sagde, og så tænkte jeg, det var dejligt. Og så sagde han også, at det er også det sjove, det er jo der pengene ligger, kan man sige. Ja, det er og Claus Bundam, han er jo kendt for blandt andet at være med i Langt fra Las Vegas. Ja, lige præcis. For det jo, men det er ikke det, der skal handle om. Det er bare en sjov ting, det der med. Jamen altså, man skal da bare være glad for det, man så kan, og det, man har, frem for at ville alt muligt andet. Så jeg har aldrig haft det sådan, jeg har aldrig sådan følt mig sat i bås, eller tænkt, oh gud, nu vil jeg gerne være kendt som meget alvorlig og dramatisk. Det har jeg aldrig tænkt på. Men da du så var blevet færdiguddannet, hvad var så din første opgave? Jamen, det var Aalborg Teater. Altså, jeg fik faktisk en rolle i en Olsenbanden Junior-film. Ja. Det var det første, jeg lavede. Og det var fantastisk. Altså, det var sammen med Jesper Langberg og
og en Hillingsø og en masse andre, som det var bare sjovt at pludselig blive dumpet ned der, ikke? På sådan et filmsæt. Og ja. Men på Aalborg Teater, der havde du jo forskellige roller, og det var jo blandet i læser og pjalter, og det var Nødebro Præstegård og alt muligt. Nogle af rollerne var der får man lov til at prøve alt muligt. Altså spille højre bus for venstre, eller spille Nikolaj nede på Præstegård, eller hovedrolle i Nyt Dansk Dramatik. Jeg fik lov at prøve alt muligt fire år, hvor man virkelig prøver kræfter med, og har ro til at lave en masse fine ting. Og det var fint. Og der var ikke meget satire over de roller, kan man sige. Der var ikke meget satire over sådan nogle roller, som du havde til at starte med? Nej, det er ikke satire. Nej, det kan man ikke sige, men altså, der var mange sjove roller, det vil jeg sige. Der var meget sådan, altså der var sådan nogle aparte roller og sådan, det var der da. Men, ikke sådan decideret satire, det laver man ikke på teateret. Det er jo mere teaterstykker, ikke? Ja. Ja. Men på et tidspunkt, så begyndte du også at få opgaver til film og til serier? Ja. Jamen, da jeg flyttede fra Aalborg, så var det ligesom... Ja, der havde jeg ikke rigtig noget at lave, og jeg troede egentlig, at jeg skulle ud, og alle ville ringe til mig, når jeg holdt op deroppe, og alle vidste, at jeg holdt op, og det gjorde de ikke. Så der var meget stille i den anden ende. Og så havde jeg faktisk job som trappevasker i lang tid, hvor bare jeg gik rundt og tænkte, når for fanden skal det blive mig, og hvad nu? Mens jeg gik der med gummihandsker på. Og så jeg sådan et opslag i Politikken faktisk, at de søgte satiretalenter til DR. Og så skrev jeg, og så ville de gerne bruge en hypokonterfigur, jeg lavede, som hed Tøger. Og så var det med i Flemmings Helte, og så tog det ene det andet. Altså det der tilfældigheder er meget, det er meget mærkeligt, fordi havde jeg ikke set det opslag, havde jeg ikke skrevet det, så var jeg ikke kommet med i Krysters Kartel og Leif for Bremen og alt muligt andet. Det er så mærkeligt, ikke? Det er en enkelt figur, der ligesom kommer til at... Men det var omvæltninger, eller ikke om, det er jo ikke omvæltninger fra dag til dag, men det er mere sådan, det er jo stadigvæk noget, jeg bliver spurgt om. Det, altså folk nævner stadigvæk den figur, og det ligger jeg ikke. Det ligger jeg. Ja. 10. Ja, mindst 10 år. 12 år tilbage eller sådan noget. Men du gjorde det også godt, altså du gjorde det overbevisende, og man tænkte, jamen, der var du jo ikke kendt af så mange ude i landet endnu. Og man tænkte måske, jamen hvad er det for en person, de har hævet ind? Du virkede så ægte, og så tænker jeg, jamen er det lidt dig selv, du havde med i den rolle? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Men det handler det om det der med, at man har forædlet et eller andet. Lidt, altså man har ligesom slebet alle. Ligesom når man laver en figur, så er det sådan, så er det lidt, jeg ved ikke, hvordan man laver skulpturer eller lærer, men man starter ligesom med en rå firkant, og så får man mere og mere slebet af. Og til sidst, der står man så med en endelig figur, som man så... Ja, det lyder lidt højtravende, men det er jo stort set sådan, det er. Og jo mere man sådan får det pudset til og forædlet, jo mere kommer man til ligesom at kunne leve den figur. Så jeg kan næsten lave den figur lige så vel, som jeg kan lave mig selv. Så det er bare et spørgsmål om at øve sig og bruge tid på det jo. Ja. Og sådan er det med alle andre figurer. Jo mere man, nogle er hurtige, nogle er langsomme, og nogle figurer tager længere tid at lave. Og det er jo... Jeg har jo figurer stadigvæk, som jeg lavede i Krysters, som jeg stadigvæk kan finde frem og lave. Altså lidt ligesom, hvis man er en skulptør, kunne jeg forestille mig, at man så ser, der står en derhen på pladsen. Den kan man gå ind og kigge på, hvis man vil. Det samme, synes jeg, sådan er det også lidt som skuespiller. At man har sådan nogle figurer, som man kan tage frem og lave. Og nogle af dem kommer så til at gå lidt igen i nogle andre ting, hvor man kan bruge en måske en revysammenhæng, eller man bruge lidt af den, eller tage lidt af den. Ja, nu nævnte du Krysters Kartel. Det er jo også en række satireudsendelser, som Danmarks Radio lavede på DR2 for... Hvornår var det? Det var nok. Det er så... Hvad er det? 8 år siden? Ja, sådan noget, ikke? Vi har et lille klip fra YouTube, vi har fundet nemlig. Lad os prøve at se det. Min yndlingsfilm, det er altså afgjort Krzysztof Kieslowskis trilogi Røde Hvider. Ja, desværre fik jeg aldrig set blod i biografen, fordi jeg bakkede op i en Ford Fiesta lige foran. Men nu har jeg heldigvis fået blå overspillet af en studiekammerat på VHS. Så nu skal vi have fat i en videomaskine, så vi kan få set den. Ja, det skal nok blive hyggeligt, Hans. Ja, det er måske lige abstrakt nok til Kittes smag. Mit store forbillede, det er digterpræsten Kaj Munk. Der skete så desværre det, at jeg faldt i unåde hos Munk-familien, fordi at jeg nede i Vedersø desværre kom til at bakke ind i en mindesten. Og efterfølgende kunne jeg simpelthen ikke få den op at stå. Kunne du ikke få den op at stå, Johannes? Når jeg bakkede med dem, jeg kunne simpelthen ikke få den op at stå igen.
Kunne du ikke få noget at forstå? Men så kan du ikke få noget at forstå, Johannes. Kan du ikke høre det? Hva? Kan du ikke høre, det kan misforstås? At du ikke kunne få noget at forstå? Hva? Jamen, man tror, det er dilleren, du snakker om, Johannes. Men jeg vejer over 200 kilo. Ja, hallo? Det ved jeg da godt, at den gør. Jeg ved da godt, det er mindesten, du snakker om, men det kan misforstås, Johannes. Hvad skal vi ringe ind til aftenshowet og høre, om de er interesseret i at få et interview med Danmarks tungnemste mand, Johannes? Jeg tror jeg nu ikke interesserer redaktionen på Godaftenshowet der. Jeg tror nok, de kunne finde nogen, der var mere tung i rumpetten end undertegnet her. Ja, det er meget muligt, Johannes, for så skal det godt nok lide længe der. Her igen, en af dine roller fra tv, og det var altså det, der hedder Krysters Kartel, ja. Og det var sammen med Christine Eksner, ja. Og Laura Kvist og Brian Lykke. Ja. Og det følte dig så videre til det helt store satire underholdningsudsendelse, kan man sige, på TV2, som jo kørte også for nogle år tilbage, live fra Bremen. Ja. Som du så også var med i. Ja. Var det et par sæsoner, du var med? Ja. Altså, ja, det var måske lige mit format, synes jeg ikke. Det var sjovt at være med, og nogle søde mennesker og sådan noget. Men det var som om, jeg har også været gæst, efter jeg var holdt op, faktisk. Så jeg har været med nogle gange, men jeg var sådan lidt, altså det der med, at det skal gå så hurtigt. Og ja. I fik jo teksterne i løbet af ugen, jo. Ja, det er det. Jeg tror, vi fik dem onsdag eller torsdag, og så skulle man lave udsendelsen fredag, og det er sådan lidt. Og så var det jo både over, fordi det var både til tv. Det er jo ikke en sportsbegivenhed, kan man sige. Altså, man bør jo egentlig. Ja. Jeg tror også senere hen, de begyndte at få lave tekster lidt længere tilbage, sådan at man ligesom havde nogle tekster, der var helt styr på. Og sådan. For det var nogle gange lige det hurtigste, synes jeg sådan lidt. Ja. Det var bare min smag. Nå, noget af det var aktuelt, så det kunne man ikke lave i forvejen, men der var også noget, som der kunne produceres i god tid. Ja. Men samtidig med, at det var til tv, så var det jo live, så man kunne tage det om, og der var publikum på, så det var jo altså tre forskellige ting, som man skulle være på. Ja, det var mange ting. Ja. Der var kameraer, der stod rundt omkring, og publikum, der sad i en sal, og det var virkelig sjovt. Det var en stor udfordring, fordi man kommer ud, og så blev man ligesom klædt på til næste gang, man skulle ind, og så fik man de der 10, 9, 28, 28, 28, og så var det ind, ikke? Det var virkelig. Ja. Det var kvikt. Ja. Og så snakker din hund lidt med bagved her. Der kommer nogen. Han holder vagt. Hvad hedder han? Han hedder Rufus. Rufus. Ja. En god vagthund. Ja, eller han kan jo ikke gøre nogen noget. Han kan jo sige, der kommer nogen. Ja. Hvis vi så går lidt videre, så begyndte du så også med revyer. Og det var jo lidt i det små, som du sagde, i Græsted blandt andet. Ja, jeg startede i Græsted 8, hvor Ole Ernst instruerede revyen. Ja. Ja, så det var også. Det var også inspirerende at være med der. Det gik ikke så godt. Det var lidt en rodebutik, men det var der alligevel var det lærerigt at møde Ole og René Richard deroppe, som har kronen stadig. Eller som har hans kone har kronen, og hans kører revyen, ikke? Ja. Og det var så han har virkelig betydet rigtig meget, René. Ja. Op fra Græs til Kro. Og du var fordi også. Han ligesom også ringede til mig ud i det blå, og han er god til at finde folk, som man måske ikke lige regner med. Hvor mange var I med på scenen? Der var vi Susan A. Olsen og Heidi Kolding og Dan Nielsen og mig og René. Mm. Og samtidig, eller ikke samtidig, men du var jo også på, var det Ganløs? Det var så i 10. Det var i 10? Jeg holdt en revypause i 9, og så i 10, så lavede jeg revy Ganløs. Sammen med Mikke Plis, faktisk. Ja. Det var det, jeg mødte Mikke og herfra, som nu har overtaget Nykøbing F-revyen. Det var måske lidt mere til at bane vejen til at komme her til at du. Jamen det kan man sige, men det ved man jo aldrig. Man ved jo aldrig, hvad det er for nogle spor, man, eller hvad det er for nogle ting, man sætter i søen. Men vi havde det i hvert fald sjovt meget, Mikke, og hyggeligt. Og det betyder rigtig meget, det sociale, at man ligesom er sammen, når man har det sjovt, og man kan. Så det, jeg tror i virkeligheden, det har været. Ja, vi havde altid lyst til at lave noget sammen igen, fordi vi havde det hyggeligt. Mm. Og sideløbende med alle de her ting, der stifter du en familie, bliver gift, og du har nu to børn på 10 og 12, nej, 10 og 14 år. Ja. Og hvordan kan man forene det at være skuespiller med det? Det er svært. Det er... Fordi jeg arbejder tit langt væk. Altså, så er jeg på turné med Folketeateret, det er jo tit, ikke? Og det er jo dejligt at arbejde i Nørregade, men på den anden side, så tager jeg afsted, når vi lige har spist aftensmad, så er jeg ude af døren, ikke? Så der er meget, der er lige nogle små vinduer, hist og pist, ikke? Hvor man kan ses. Og det er jo bare sådan, det er. Det er jo sådan, man kan jo sige, ja, det er noget lort, men altså, der er jo også folk, der arbejder nat og sover om dagen, og der er jo også nogen, der arbejder på bordplatform, og altså, det er jo ikke, sådan er livet jo. Men det er vel blevet sådan mere et regulært job, selvom det måske er på lidt specielt arbejdstider, men det er jo ikke det der med
hvor førhen efter teater, så gik skuespillerne ud og festede, og der var altid gang i den og sådan noget. Det er jo mere, at altså, man måske passer mere på sig selv i dag. Jamen det tror jeg bare en generel bølge i hele samfundet, for jeg tror også, at man ude på H.C. Ørsteds værket fik en del snaps og øl. Mm. Også på arbejde. Altså, jeg tror bare generelt, hele samfundet har rykket sig i en retning af en mere, sådan lidt mere struktureret måde at se på, og lidt mere sundheds... Ikke, altså, men man måske er lidt mere bevidst om altså for eksempel sådan noget som alkoholpolitik og sådan noget. Det er bare at komme snigende, ikke? Altså, da jeg startede på Aalborg Teater, der kunne man stadigvæk trække en kylling, tror jeg, i automaten og en øl, ikke? Mm. Og da vi på teaterskolen, der måtte man ryge i prøvelokalerne og sådan noget. Og alt sådan er jo rykket helt vildt. Og sådan var det jo også alle andre steder i samfundet. Ude på DR drak de jo også rigtig meget førhen. Og det var ikke noget, man anså for at være et problem. Men det er jo, gudske tak og lov, så er det jo blevet noget, som man tager alvorligt. Og så jeg tror bare, det er sådan en samfundsmæssig ting, der har rykket sig. Fordi det er rigtigt, at i gamle dage, tror jeg da, at skuespillere var mere... Ja, det ved jeg ikke. Nogen var i hvert fald til at gå ud og slå et ordentligt hul i jorden, ikke, når de var færdige med at spille. Det tror jeg, det gør... Altså, vi slår alle sammen nogle huller i jorden indimellem, når vi er færdige med et eller andet eller noget, men vi gør det så ikke hver aften, fordi det ligger der bare ikke i tiden, tænker jeg. Jeg tror ikke, det er sådan specielt for faget. Jeg tror, det er generelt. Mm. Og for det tager vi et spring til Nykøbing Falster-revyen, for nu skal vi snakke lidt mere om den. Og inden da, så synes jeg, vi skal se et klip til med dig. Og det er jo en af dine store roller, som der også var mange, der morrede sig over i teatersalen, hvor du spiller Brita. Lad os lige se et klip med den. Jeg står her i dag, fordi jeg er på udgang. Jeg er ellers blevet sat med lås og slå. Det er en kedelig affære, men det udsprang af en forseelse, jeg kom til at begå. Meningsløs implementering af tilfældig politik og bevillinger, som aldrig gavner nogen. Det er spild af kongens mønt, og så var jeg begyndt på at give mig selv hver anden donation. Prøv at se det i det store perspektiv. Danske Bank og hele toppen klarer frisag. Og hvem ryger i kashotten, det gør fritag. Ja, her så vi et klip, hvor du er Brita, altså hende, som der jo er anklaget for at have lavet... Ja, har stjålet. Stjålet mange millioner. Ja. Er det en tekst, I har fået udefra? Hvordan er det kommet i stand? Ja, det er en, der hedder Sune Æbelø, der har skrevet den. Og det er jo, altså, den er jo lige til højre ben i en review, fordi det er jo simpelthen så vi har alle sammen været ret fascineret af den her dame. Ikke? For det første så var hun væk lang tid, og vi kunne ikke finde hende. Og så finder man hende, kunne hjælpe mig i Sydafrika. Og det er lidt eksotisk, ikke? Og man tænker, hvordan har det kunne lade sig gøre, og vi prøver sådan at forstå. Og det er jo en ting, der har fyldt rigtig, rigtig meget. Jeg kan også mærke, når jeg kommer ind på scenen, så alle ved jo, hvem det er. Der er jo ikke nogen. Selvom hun jo ikke på den måde er en celebrity eller en kendis, så har alle set det der ansigt, den der brun lilla kjole, hun har på. Du ved, alle ved, hvordan hun ser ud. Så der er meget... Hun er meget genkendelig, hun er blevet emblematisk, så det er meget sjovt, fordi det ligger ellers et stykke tilbage. Så, jamen, det er en tekst, vi har fået ind. Som... Lå det lige til højre benet, det var klart, der skulle have rollen? Nej, det gjorde det egentlig. Vi havde et tekstmøde, hvor vi lavede sjov med, at jeg godt kunne ligne hende lidt. Og så blev det bare sådan, det kunne lige så godt være en anden. Men det er bare sjovt. Du gør det nu meget godt, så det var godt, du fik den rolle, kan man sige. Men ellers, revyen kører nu, og den er jo cirka halvvejs. Og du bor her på Marielyst i den her periode, det meste af tiden. Ja. Nu snakker du før om det med, at det er svært at have familie samtidig, men der har du mulighed for at have familien med. De er her nu, men de er ikke lige på stranden. Nej. Så det er sådan et frirum i forhold til så mange andre roller måske. Jo, men det er jo dejligt det der med at... Altså i virkeligheden, så er det jo et privilegeret job, når først premieren er overstået, og vi skal hen og møde ind om aftenen, ikke? Og så have dagene fri, og når man så vågner op om morgenen, så har man en dag fri. Og så når mørket falder på, eller hvad den gør, så skal man afsted på arbejde. Og så har man haft dagen sammen, ikke? Når nu børnene har, og min kone har ferie. Hvordan fungerer det ellers i revyen, dels med, at I skulle have fordelt rollerne i sin tid, men også sådan samarbejde med de andre skuespillere og ledelsen?
Altså, det fungerer jo sådan, at man sidder og har en masse tekster, og så ser man, er der nogle oplagte, der kan lave den tekst. Er det en mand eller en kvinde for det første? Det er jo også det vigtigt. Og så er der jo så er hele det der puslespil med rækkefølgen. Kan man overhovedet nå at lave den tekst, hvis man også er med i den næste tekst? Eller skal der så byttes om på noget? Mm. Skal der så ligge et nummer, der skal flyttes over i anden del? Eller? Så der er en hel masse sådan virkelig sådan, ja, altså praktiske ting, der kommer til at bestemme, hvordan sådan en revy kommer til at fungere. Den er meget tempofyldt. Ja, og det er også det, man vil gerne have, at der ikke er det der mellemrum, det der slip, så man skal ikke sidde og vente på, at der er en, der får klædt om. Eller, altså, det nytter ikke noget. Nej. Så derfor så er der også, det med rækkefølgen er der meget at snakke om, når man laver revy. Altså, man snakker hele tiden om rækkefølgen, den skal man kigge på, den kigger man på tidligere sent, og man bytter om og siger, men hvad hvis det er? Så det betyder rigtig, rigtig meget. Ja. Og det er jo noget med, at I jo på bagscenen står klæder om og har jo tøj med velcro-luk for at kunne skifte hurtigt. Ja, det går stærkt. Der er mange steder, der går stærkt i den her revy. Så skrædesalen har virkelig været på arbejde i forhold til, at der er blevet brugt mange meter velcro på, så vi kan komme hurtigt ind og ud af kostymer. Men så er det også sådan, når man så har spillet nogle gange, så tænker man, gud, nu kan vi både nå at ryge en cigaret og en kaffe, og vi kan nå alt muligt. Førhen der stod vi og stressede over det. Det var lige, man nåede at komme ind, men nu er det sådan stille og roligt. Ja. Der er ikke nogen skift, der sådan er i fare for ikke at nås nu. Og det er blevet taget godt imod revyen, ja, og jeres skuespillere. Det er dejligt med medvind. Det er jo skønt at mærke også, at folk er glade, og så kan jeg forstå, at anmelderne også er glade. Det betyder rigtig meget for Mickey og Pernille Skrøder. Vi er pladser med Pernille Skrøder, altså fordi de ligesom lige har overtaget. Ja. Det er deres første år. Ikke? Og I er også nu blevet nomineret til årets revy. Ja, og Henrik er nomineret som årets skuespiller, og Mickey er som komponist, ja. Eller hvad, årets revykomponist. Ja. Så det er meget, meget fint. Det er meget, meget, det er virkelig en god start for dem. Ikke? Det må man sige. Og det er jo noget med det den 11. august, at det bliver afsløret ved revyernes revy i København. Ja. Så der krydser vi jo selvfølgelig alle sammen fingre. Ja, det håber vi går den rigtige vej. Ja. Men det er et stærkt felt. Nu når du bor hernede på Marieløs nu, og du også går i Nykøbingsgade og sådan noget, hvad synes du sådan om landsdelen og Nykøbing og sådan noget? Jamen det er jo dejligt, fordi altså, det er jo et skønt sted, og det er... Det er et mildt landskab, og det er en dejlig strand, og folk er søde, og jeg synes, man kan mærke, at revyen betyder rigtig meget for folk, når man går rundt i byen. Og det er jo dejligt, at folk ved, hvem man er. Jeg var lige nede på politistationen og betalte en bøde og få et klip i kørekortet. Ja. Og de vidste godt, hvem jeg var, og de syntes, det var en god revy, og det var skidesød. Ja, du bliver genkendt på gaden, når du går rundt. Ja. Godt og ondt. Godt. Vi skal lige nu også se et nummer til, inden vi skal til at runde af. Og det er jo igen, hvor du er med. Og det er jo en af de lidt sjove numre, kan man sige, i revyen, vi skal se. Ja, ja. Hvor I får besøg, at du får besøg af dine forældre. Ja. Og ja, lad os se, hvordan det udvikler sig. Skal det lørdag? Jeg ved det. Vi skal have gjort rent. Hvad? Vi skal også, du ved, i soveværelse, ikke? Ja, men vi skal først have gjort rent. Jeg er klar. Godt, så kan du, støvsuge, og så ordner jeg køkkenet. Det er en aftale. Ja. Og bagefter. Hvad? Så er det lørdag. Ja, kom nu i gang med dig. Hallo. Er I hjemme? Hej, svigermor. Hej, Gitte. Ja, tak. Jo, altså, vi kom jo bare lige forbi. Ja, vi er på vej hjem, men så tænkte vi, en lille kop kaffe ville da være dejligt. Selvfølgelig. Kom ind for. Tak skal du have. Ja, sid ned. Tak. Hvor har I så været henne? Vi har simpelthen bare været ude og købe en ny moppe, du ved, til gulvvask. Nå. Ja, vi går jo rent om lørdagen. Ej, hvor sjovt. Vi går nemlig også rent om lørdagen. Nå. Ja. Hej, hvor kommer lørdagen? Hallo! Hej, Jørgen! Hej, min skat! Hej, hallo! Hej, mor, hej! Goddag, min dreng! Hej, far! Ja, far og jeg, vi kom bare lige forbi. Ja, vi er virkelig på vej hjem, for vi gør det jo også om lørdagen. Hvad? Ja, tak. Ej, jeg synes, det er så flot, I holder dem gående. Det viser, at man sagtens kan, selvom man bliver lidt ældre. Jo, mand. Det er da stadigvæk lidt af et knokleri, ikke? Sådan i 4 stive timer ved røven lige i vejret. Mor! Ja, men så kommer vi også igennem alle rum. Ja. Og far, han kommer i alle hjørner. Det er vi.
hjernen kan præstere. Efter 5 minutter, så mener han, han har gjort sit. Gitte, gider du lige? Ja, altså, sådan er det ikke med din far. Nej, når først han får gang i sin svaber, så stopper han simpelthen ikke igen. Mor, det er lidt flere detaljer, end vi behøver. Sådan er det slet ikke med Bjarne, men det er også den slidte svaber, vi har her i huset. Og det synes du, vi skal drøfte lige nu? Fars, det er vel nærmest sådan en slags teleskopstang. Ja, det kan man godt sige. Jo mere man hiver ind, jo længere bliver den. Jamen, endnu et klip fra Nykøbing Falster-revyen i år. Og med Troels Malling jo. Ja. Og den kører altså frem til sidst i august. 24. august. Ja. Lørdag den 24. august, der spiller vi sidste gang. Og hvad skal der så ske bagefter for dit vedkommende? Jamen jeg starter prøver på Folketeater allerede i midten af august, 20. august. Ja. På noget, der hedder Jordens Indre, som faktisk er en alvorlig rolle. Eller jo, altså, alvorlig rolle, det lyder som om man aldrig må. Men ikke en lårklasker ting. Eller... Det er ikke sjovt for at skulle være sjovt. Nej. Det handler om en dansk videnskabskvinde, der hedder Inger Lehmann, som, og det glæder jeg mig meget til. Og er det her i efteråret, den så spiller? Det er i efteråret, den spiller inde i Nørregade og på turné. Vi kommer sikkert også herned. Ja. Til Nykøbing FF Teater. Og hvad så til næste år? Er der noget revy på programmet? Nej, der? Næste år tager jeg en revypause. Der skal jeg formentlig lave noget på Bellevue Teater om sommeren. Ja. Som er premiere sidst i august. Men det er ikke noget, der er sådan her officielt endnu? Nej, ikke rigtigt. Det ligger faktisk lidt... Altså, jeg tror, det bliver til noget, men... titel og sådan noget, det kender jeg faktisk ikke helt endnu. Men det må tiden jo vise. Det er ikke hemmeligt eller noget. Det er ikke hemmeligt, det kommer frem senere. Det kommer frem, ja. Og med det vil jeg sige tak, fordi vi måtte komme her og besøge dig. Selv i tak. Din have her. Det var i dit sommerhus på Marienøst. Troels Malling, tak for det. Og fortsat knæk og bræk med dine roller, ikke mindst her i Nykøbing Falster. Tak. Ingen fest og bægerklang i Sherwoodskoven mere. For efter Brexit har en lovløs ikke noget at lave mere. At stjæle fra de rige giver ingen mening nu. For vi er alle blevet fattige, siden vi forlod EU. Nu blænder vi op for første del af et spændende foredrag om Femernudgravningerne. Det er Museum Lolland Falster, som forestår udgravningerne, der nu har fundet sted i en årrække. Man har gjort utrolig mange fund i forbindelse med udgravningen til den nye Femerntunnel. Vi skal høre museumsinspektør Bjørn Måge fortælle. Det foregik på biblioteket i Nykøbing, og det var Kulturmindeforeningen, der havde arrangeret. Man kan sige, Femern-projektet, det er jo et meget fantastisk projekt, som har varet i mange år efterhånden. Dengang jeg blev ansat i 2012, så fik jeg i udgangspunkt en 3 måneders kontrakt, og jeg er her stadig, og jeg skal nok være her i nogle år endnu på projektet. Det der fantastiske slogan, et tunnel for fremtiden, et vindue til fortiden, det er desværre ikke mig, der har fundet på det, det var min kollega, men jeg synes bare, det var så godt, så... Og det er rigtigt nok, uanset om Femern bliver den eller ikke, så har vi da fået nu ud af det. Og man kan sige, det er ikke så mærkeligt, at man laver Femern-forbindelsen, hvor man gør, fordi det er jo helt klart den korteste vej mellem kontinentet og den østlige del af Danmark og Skandinavien. Og hvis man kigger tilbage i tid til stenalder, som er den periode, som vi graver i, jamen så har vand jo sådan set heller ikke været særlig adskillende. Det har mere været forbindende. Man kan tænke sig, at på det tidspunkt har Lolland Falster været dækket af ret tyk skov, tæt skov over i indlandet, mens man så har kunne sejle langs kysterne. Og også i stenalderen, så har man jo, når man stod ved det, som nu er Rødby Havn, og kigget over, så har man kunne se Tyskland. Og det er jo indlysende, at der har været kontakter. Det har vi også set ved vores udgravninger. Det, der gør det lidt specielt, det her, er jo, at det er de meget store arealer, vi graver, sammenhængende arealer. Vi graver i alt 340 hektar, og de går helt ude fra det, som tidligere har været den inddæmmet fjordareal, det der nede i 1A, det er jo den tidligere inddæmmet fjord, som blev inddæmmet efter stormfloden i 1872. Og så fortsætter de jo med tracererne for betalingsanlæg og motorvej helt op til lige øst af Rødby. Og det gør jo også, at vi både får ligesom
de aktiviteter, der har været ved kysten, og vi kan se det, der er sket ind i land. Og vi kan også se, at det er sket ændringer i bebyggelsen i løbet af den periode, der har været. Nu starter vi jo, man kan sige, langt tilbage i tid. Det her er jo nu, der er foregået for, det er efterhånden snart 7 år siden, at vi startede forundersøgelsen. Faktisk 8 år siden, de lavede de første forsøg. Der prøvede de at, eller 7,5 år siden, der prøvede de at lave søgerander ned i de der tidligere inddæmmede arealer. Det virkede ikke særlig godt. Og det er jo ikke så mystisk, fordi hvis man graver et hul der, så er vandet ca. 10-20 cm under dagligvandet. Hele det der inddæmmede areal, det ligger nu på minus 0,3-0,4 meter under havniveau. Så man kan sige, og grundvandet er højt der, så det duede ikke. Det der billeder, det er taget bare... Ja, måske en halv time efter, at grøften var gravet. Og det mest tragiske er lidt, at den der grøft, den er jo faktisk gravet lige igennem en af de mest fundrige arealer i området. Og de fandt kun 2 flinteafslag ved den udgravning. Så man kan sige, hvis vi havde brugt den metode, så tror jeg ikke rigtigt, det havde kommet så meget. Så i stedet for, så valgte vi så, efter at have rådført os med nogle kolleger, at vi ville prøve at bruge kerneboringer. Og kerneboringer, det ville vi bruge, for det første ville vi så se, om vi kunne finde spor efter menneskelig aktivitet, men lige så meget ville vi bruge det til at rekonstruere det forhistoriske landskab. Fordi man kan tænke sig det, at en sådan område, hvor der har været fjord, så i cirka 6.500 år, der har det sket en massiv sedimentering. Og det vil sige, at alle de der nuancer af landskab, alle de næs og bugter og alt, som har været i landskabet for 6.000 år siden, de er jo blevet fyldt op. Så hvis vi skulle ligesom kunne se, hvordan landskabet havde været, så skulle vi lave nogle kerneboringer og se det på den måde, se lavfølgen. Og man kan sige, at det er væsentligt i forhold til at finde især stenalderbosætninger, det er jo nu med landskab, og de ligger typisk tæt ved Odle, på Næs og på andre sådan karakteristiske topografiske punkter. Så lavede vi borekerner. 7 cm i diameter. Vi lavede i alt 984 borekerner, spredt ud over hele det der 187 hektar areal, inddæmmet areal. Og hvis man kigger på det der, jamen, så er det sådan, så det her det er det, som er øverst op, og det der er nederst nede. Det øverste der, det er undergrundslære. Og det er også en meget spændende ting ved området dernede. Det er jo en meget, man kan sige, tør lære, meget hård lære. Det var faktisk så hårdt, at vi havde nogle hollænder med op til at bore for os, og hans chefen dernede i Holland, han kunne ikke forstå, hvorfor de var så langsomme der. Så på et eller andet tidspunkt, så måtte de simpelthen tage det med, og så smide på hans bord. Jeg har også taget sådan en kerne der, den har stået nu udenfor i flere år, og den er lidt så fast stadigvæk. Så det holder godt. Når vi så kommer højere op, så kommer vi op til et mørkt lag i midten der, i den anden ovenfra. Det er det, vi kalder tør driftgytje. Det er der lige, når det er begyndt at blive fugtigt, og det er også i det område, hvor det ligesom er en rørskov omkring en fjord. Senere så stiger havniveauet, og så kommer det der olivengrønne gytje. Og så senere så stiger havniveauet endnu mere, og det som så sker er, at så bliver det lige pludselig meget mere dynamisk. Og det er det sand, som så ligesom er... skabt efter, at det blev mere dynamisk. Og det skete en lang gang for ca. 4.000 år siden, hvor det blev åbnet op lidt mere mod øst, så man kan sige, at det var meget åbent ud af ved bunddragene. Og når vi så havde lavet de der kerneboringer, og i dem fundet enkelte indikationer på menneskelig aktivitet, og rekonstrueret landskabet, så brugte vi, man kan sige, de data til at gå ud og bore med nogle lidt større bore, nogle sneglebore på 1,3 meter i diameter cirka. Og grunden til, at vi skulle gøre det var jo fordi, at vi skulle jo have en materiale op, og vi skulle også bruge de der boringer til at afklare, hvor omfattende de lokaliteter, vi fandt, var, altså hvilken udbredelse det var, fordi vi skulle jo have argumenter for at kunne få lov til at udgrave det sådan rigtigt. Og Kulturstyrelsen, de mente jo selvfølgelig ikke, at vi kan ikke lave indstillinger, sådan arkeologiske udgravninger, bare ud fra, hvad vi har fundet i nogle boreprøver. Så vi skulle også have nogle reelle udgravningsflader. Og for at lave de udgravningsflader, jamen så lavede vi spunstede kasser på sådan 4x4 meter.
hvor spunsene simpelthen blev hamret ned i undergrundslæret, sådan at vi på den måde holdt vandet ude. Og det gik som oftest meget godt. Det var en udfordring, fordi man kan sige, det er jo ikke ret meget plads nede sådan der. Og når vi gravede dem, så kunne vi jo ikke være nede i hullet og grave, fordi det var lidt for farligt, for maskinføreren kunne ikke se os. Så man kan sige, at arkeologerne, de skulle stå på den ene side, maskinen på den anden side, og så skulle man grave et lille lag af, og så skulle man ned og tjekke, og så blev man ved med det. Det var også, man kan sige, sådan at vi måtte have gasalarm, når vi arbejdede dernede. Og det var jo fordi, at de der gytjelag, de afgav store mængder svovlbrinte. Og det var også nogle gange der, når vi kom hen om sommeren, og det var lidt vindstille, at gasalarmen gik, så vi måtte løbe op af hullerne. Men man kan sige, selv med den lidt man kan sige, besværlige udgravningsmetode, sådan, så fandt vi jo gode resultater. Og man kan sige, det var jo meget heldigt, at vi fandt ligesom det her fiskegær. Fordi så var det meget nemmere, og man kan sige, selv ideen om, at det her område, det indeholder virkelig noget væsentligt arkeologisk viden, som vi skal grave ud. Vi var så heldige, at vi nemlig ramte lige ned i en af de to stående fiskegær, vi har, med en af vores spunsede kasser. Og man kan sige, at det var lidt heldigt, der, fordi den cirkel deroppe over fiskegær, der, det indikerer ligesom den snegleboring, som var grundlag for, at jeg vurderede, at her skulle jeg stille en spunset kasse. Det var bare det, at i den snegleboring, der var det ikke det eneste stykke træ, der var det noget flint og flintredskaber helt nede på undergrundslæret. Så jeg troede egentlig, at vi havde en stenalderboplads, en ældre stenalderboplads på land. Så viste det sig så, at vi havde noget helt andet, nemlig et neolitisk fiskegær. Og det er også nu med, man kan ligesom, det viser også lidt, hvor lidt vi på en måde ved, selv om vi nu har lavet alle de her forundersøgelser. Normalt, når vi laver søgerrender, så dækker vi måske en sådan 15-18% af det udgravningsareal, det dækker vi med søgerrender. Det vil sige, at vi har set, hvad det er i 15-18% af areal. Dernede, der havde vi ikke set, inden vi indstillede mere end 17 promille. Og det gør jo også, at selve det område i de inddæmmede arealer, når vi nu er færdige med at grave, når så entreprenørerne kommer ind med de store maskiner, så har vi stadigvæk ligesom mulighed og har lov til at komme ind og lave visse former for overvågning. Og det var også et krav fra Kulturstyrelsen, fordi de syntes simpelthen, at dækningsgraden var for lille. Men ud fra vores kerneboringer og de kasser, vi lavede, og snegleboringer, så kunne vi jo rekonstruere, man kan sige, hvad der skete øst for Rødbyhavn i perioden fra istiden og frem. Man kan sige, den første periode efter istiden skete ikke så meget. Vi har en enkelt lokalitet, som ligger fra Arnsburg kultur, sådan 11.500 år gammel. Og så skete det faktisk ikke ret meget før 4-5.000 år senere, omkring 6.500 år siden. Det vil sige, i slutningen af jægerstenalderen. Der begyndte det nemlig på grund af de generelle havniveaustigninger at blive dannet en fjord. Først blev det dannet en fjord i det østlige del af området, og senere også i det vestlige, og til slut så blev de to fjorde sluttet sammen. Og man kan sige, det har jo selvfølgelig været med til at gøre det her areal meget spændende, fordi inden fjorden kom, så var det et jævnt kedeligt areal langt væk fra, man kan sige, nogle karaktertræk, som tiltræk menneskerne i jægerstenalderen. Men når så fjorden kom, så blev det jo lige pludselig en helt anden ressourcegrundlag, og mere åbent og tilgængeligt. Og det gjorde jo også, at vi har haft massive aktiviteter fra omkring slutningen af jægerstenalderen og ind i neolitikum i området. Men inden vi så skulle ligesom lave den reelle udgravning, så skulle vi jo løse det der problem med vand. Og vi kunne jo ikke rigtig spunstalle. Det kunne vi jo i teorien godt have gjort. Det ville bare være meget bekosteligt, fordi det er jo store arealer, vi skulle arbejde med. Så der havde vi en anden metode, som går ud på, at man simpelthen pløjer et dræn ned, helt ned på undergrundslæret, som på en måde suger vandet ud, ja, fra begge sider. Og så med tiden, når du så har ligesom lukket hele dit område med det der dræn, så bliver det så tørt, at man kan grave i det, ligesom det der. Man kan sige, at de der mennesker dernede, de havde jo så været i et svømmebassin, hvis det nu ikke havde været dræn. Og man kan sige, en anden ting, det her, det giver jo også selvfølgelig, der kan man jo se, med alt det maskineri og alt det udstyr, vi havde, så er det jo også nogle ret bekostelige udgravninger. Men de er bekostelige, men de giver også rigtig meget. Og det er jo væsentligt. Og bare for sådan ligesom at få volumet på det, at, altså lige nu, vi er jo i gang dernede igen nu er vi i gang med to gravninger.
og har måske vi er 15 mennesker ansat nu. Men dengang i 2013, 14 og 15, hvor alt var... Altså, vi skulle jo egentlig have været færdige allerede for 3 år siden med de arkeologiske udgravninger, inden at firmaprojektet gik i stå. Så der havde vi meget travlt. Vi var over 70 mand på projektet. Vi havde 8 gravninger i gang på én gang, og det var fuld fart frem. Indtil så selvfølgelig, at tyskerne så begyndte at stille spørgsmålstegn ved projektet. Og det var jo heldigt for os på en måde, fordi det er det, når man kører fuld fart frem, så får man ikke altid tid til at tænke sig om. Så på den måde, de der 3 års forsinkelse, som vi har haft, det har været meget gavnligt i forhold til, hvordan vi så angriber de sidste dele af vores udgravning. Ja, og så igen bare for at vise størrelsen. Vi startede jo bare med en 7-8 mand på forundersøgelsen, og så var vi op imod 70, og nu er vi 15. Og det kan være, hvis vi nu ved forundersøgelsen af Strandholm Sø, som snart går i gang, finder nu, så kan det være, at vi kommer op på 25 mand. Men det er jo uanset et meget mindre projekt end sidste gang.